I'm at Horset Dr. Lima. Hej, Jan, Michael og Tina. I denne uge har vi arbejdet med FFF, som står for fælles faglige fokusområde, hvor vi så har fokusområdet vandets kredsløb og drikkevandsforsyning for fremtidige generationer. Vi har haft problemstillingen, hvordan kan vi sikre, at vores forbrug af drikkevand bliver en bæredygtig ressource også i fremtiden. Og derefter har vi så arbejdet med 6 arbejdsspørgsmål, som vi kommer til at besvare i den her video. Først vil jeg starte med at forklare vandets kredsløb. Vandet fordamper og kommer op i atmosfæren, hvor det derefter kondenserer til skyer. Denne proces er også kaldet fortætning. Mens processen med fortætning sker, vil skyerne svæve ind over landoverfladen, hvor at vandet, som er så op af i skyerne, vil falde ned som nedbør. Når det rammer jordens overflade, strømmer det enten tilbage til vandmagasinerne på jordoverfladen, f.eks. indlandsisen, atmosfæren, havet og oceanerne, ellers vil det nedsive til grundvand. Grundvandet under jorden danner grundvandsmagasiner, hvor det ligger i små lommer, som er de lommer, vi henter vores grundvand op fra. Mens det nedsiver til grundvand, så vil det komme igennem forskellige lag, som renser vandet. Det er derfor, at regnvand og det grundvand, vi drikker, det er ikke helt det samme. Vandets kredsløb er også kendt som hydrologiske cyklus, og inden for hydrogen en betegnelse for vandets konstante bevægelse på, over og under jordoverfladen. I forsøg 6 kan man vise vandets kredsløb. Vi har et bægerglas, som vi har stillet på en træfod, hvor vi så har hældt noget vand i det bægerglasset, og vi så varmer det op, så det kan koge med en gasbrænder. Når vandet koger, tager vi en porcelænsskål med en istand i og sætter henover og slukker for gassen. Man kan så se, at inde i bægerglasset vil der ske fortætning, fordi at vandet, når det rammer den kolde overflade på porcelænsskålen, vil dampen fra vandet komme op, kondensere og falde ned som nedbør, ligesom i vandets kredsløb. Og det kan man også beskrive på en lidt anden måde. Gasbrænderen, det er f.eks. solen, og når solen varmer vandet op på f.eks. havet, så vil det, når det varmer nok op, så vandet fordampe op mod atmosfæren, hvor det så vil kondensere til skyer, som vi også så på undersiden af porcelænsskålen, fordi der var en isterning. Skyerne de svæver ind over landoverfladen, hvor det så vil falde ned som nedbør. Og nedbøren den rammer jordoverfladen, så siver det enten ned i jorden og bliver til grundvand. Det bliver opbevaret i et grundvandsmagasin, ellers så vil det løbe ned i søer, vandløb eller ud i havet igen. Noget af den nedbør, som falder, vil fordampe med det samme, når det rammer jordoverfladen, af grunden til varmen. Når en sø er i økologisk balance, betyder det, at økosystemet i søen den fungerer både harmonisk og stabilt over tid uden store ændringer i de biologiske eller og kemiske processer. Det indebærer altså normalt, at de forskellige komponenter af søen, det kan vi sige vandkvaliteten, plante- og dyreliv samt næringsstofcykluser, det opretholder en tilstand af ligevægt eller stabilitet, uden at der er en tendens til pludselige markante ændringer. Noget, der kendetegner en sø i økologisk balance, det er for eksempel stabil vandkvalitet, det vil sige, at vandkvaliteten i søen forbliver konstant, eller det ændrer sig inden for en naturlig variation. Det kan også betyde, at niveauerne af ilt, pH-værdi, næringsstoffer og andre kemiske komponenter er passende for det lokale økosystem. For eksempel bæredygtige planter og dyreliv, som er populationen af planter og dyr, i søen er sunde og opretholde naturlige reproduktionsmønstre. Det er ikke overvækst af bestemte arter eller udryddelse af andre. Det skaber bare en sund biodiversitet. Balance i næringsstofcykluser, som næringsstoffer som kvælstof og fosfor, det er nødvendigt for vækst af planter og alger, for at de skal være til stede i passende mængder. I en økologisk balance i en sø, der er der ikke overgødning, som kan føre til algeopblomstring og iltmangel i vandet. Det er en stabil fødekæde med rovdyr og byttedyr forhold i søen er afbalanceret. Det bidrager så til opretholdelse af en sundt økosystem. En minimal menneskelig påvirkning, der er begrænset påvirkning af søen fra menneskelige aktiviteter, som f.eks. forurening, opfyldning af vådområder, udsætning af invasive arter eller overdreven vandindvinding. At opretholde sådan en økologisk balance i en sø, det er vigtigt for at bevare biodiversiteten, sikre bæredygtig brug af vandressourcer og så opretholde den her økosystemtjeneste, som vandrensning og rekreation. Det vil sige, at menneskelige aktiviteter og klimaændringer, det kan imidlertid true en balance, fordi at det økologiske overvågning af bæredygtig forvaltning af søer, det er jo vigtigt for at beskytte og bevare de her naturområder.
På hvilken måde kan man undersøge, om det ferske vand i søer og vandløb er påvirket af forurening? Altså undersøgelsen af forurening i ferskvand i søer eller i vandløb, det er faktisk afgørende for at beskytte vandkvaliteten og økosystemet. Fordi at der er flere metoder og teknikker, der kan bruges til at vurdere forureningen i ferskvandsmiljøer. Der er også nogle mest almindelige metoder. Det kan være vandprøvetagning, eller den mest grundlæggende måde, det er så at undersøge vandkvaliteten på ved at tage vandprøver fra søen eller vandløbet, eller hvor du nu skal have vandet fra. De her prøver, de analyseres så på laboratorier, hvor at man bestemmer niveauerne af forskellige kemiske forureningsstoffer. Det kan så som være næringsstoffer, metaller, pesticider og organiske materialer. Det kan også være noget, som kaldes vandkvalitetsparametre. Det er en måling af forskellige vandkvalitetsparametre på stedet, som en pH-værdi, iltindhold, turbiditet, som er klarhed, temperatur og ledningsevne. Det kan give en vigtig information om vandets sundhedstilstand og eventuelt give afgivelser fra normale forhold. Der er også noget, der hedder biotiske indikatorer. Det er en masse studier, eller bare et studie, som vandlevende organismer, det kan være insekter eller krebsdyr, og fiskepopulationer, det kan give indikatorerne på vandkvaliteten. Det vil sige, at nogle organismer er følsomme over for forurening, og det kan bruges som en agtig test, hvor at dem på studierne, de så går ind for at vurdere miljøets sundhedstilstand. Så er der noget, der hedder remote sensing, som er en satellit, der kan tage billeder, eller en droneteknologi. Den kan så bruges til at overvåge vandkvaliteten og identificere ændringer i landskabet, som kan påvirke vandmiljøet på både dårlige og gode vegne. Man kan sige, at kombinationen af alle de her metoder, teknikker, det kan give en omfattende vurdering af forureningsomfang og faktisk også indvirkning på de her ferskvandssystemer. Resultaterne af de her undersøgelser, de kan så bruges til at træffe. De her resultater fra undersøgelserne, de kan bruges til for eksempel at reducere eller forhindre forurening og bevare den her vandkvalitet i søer og vandløb. Grundvandsdannelsen i Danmark varierer fra region til region på grund af de geologiske, hydrologiske og klimatiske forskelle. Her er nogle af de faktorer, der bidrager til at variationen i grundvandsdannelsen. Danmark har en varieret geologi. Nogle områder består af mere porøse og vandgennemtrængelige geologiske formater, såsom vand og grus, der letter grundvandsdannelsen. Andre områder kan med mere tætte og impermeable geologiske lag, der begrænser grundvandsdannelsen. Mængden og fordelingen af nedbør spiller en væsentlig rolle i grundvandsdannelsen. Region med mere nedbør har ofte større grundvandsdannelse end tørre områder. Topografien påvirker, hvor vandet samles og nedsiver jorden. Lavtliggende områder og dale har tendens til at akkumulere mere grundvand end højere områder. Nogle områder har dybere grundvandsreservoirer, der er svære at nå, mens andre har grundvand, der ligger tættere på jordoverfladen og derfor er lettere tilgængeligt. Vi kan få rigtig meget vandmangel. Regioner med begrænset grundvandsdannelse kan opleve vandmangel, især i perioder med tørke eller forøget vandforbrug. Dette kan true drikkevandsforsyning eller kræve vandbesvarende foranstaltninger. Nogle områder med øget grundvandsdannelse kan være sårbare over for forurening, især hvis de er tæt befolket eller intensiv landbrugsaktivitet. Forureningen af grundvandsressourcer kan forringe vandkvaliteten og gøre det nødvendigt med omfattende vandbehandling. Konkurrence om ressourcerne. I områder med høj grundvandsdannelse kan det være konkurrence om vandressourcer mellem forskellige sektorer, som landbrug, industri og husholdninger. Dette kan føre til konflikter og krav om bæredygtig vandforvaltning. For at håndtere disse udfordringer er det vigtigt at lave effektiv vandforvaltning, overvågning af grundvandssituationen, regulering af vandudvikling og beskyttelse af grundvandskvaliteten. Bæredygtig vandforvaltning og bevidstheden om vandforbruget er afgørende for at sikre en pålidelig drikkevandsforsyning i hele landet. Grunden til, at der nogle steder i Danmark er bedre grundvandsforsyning end andre, kan man se tilbage på istiden Weinsel, den sidste istid. Her der har isen skubbet med jorden i Østjylland. Det kan man se på de mange bakker, som er i den del af landet. Processen om vinteren, der skubbede isen jorden frem. Når isen så smeltede om sommeren, blev det jorden liggende der, hvor isen havde skubbet den hen. Når det så blev vinter igen, skubbede isen igen jorden sammen, så det dannede bakker. I Vestjylland er det mere fladt, fordi vandet, da isen smeltede, tog de fineste materialer med, så sandet blev liggende i det den største kornstørrelse. Derfor hedder Vestjylland også Sanddanmark. Til det der har vi lavet forsøg 10 af en slemmeprøve,
hvor vi så kunne se, hvilke jordtyper, der ville falde til bunds, og hvilke der ikke ville. Det, der ville falde først til bunds, når man har rystet med et reagensglas eller et bæreglas med de forskellige jordtyper i, at efter en dag, der ville sand, det ville falde helt ned til bunden. Ler ville sådan ligge lige i midten, og så ville silt ligge helt op øverst, fordi det er den allerfineste. De mindste kornstørrelser, de vil altså ligge øverst, og de største, de vil synke til bunds. Og derfor har de lavet en aflejring og lagt sig i lag. I Jylland falder der meget mere nedbør, end der gør på f.eks. Fyn og Sjælland. Derfor er det mere nedbør, som kan sive ned i jorden og blive til grundvand. I Københavnsområdet bor der mange mennesker meget tæt sammen, mens i Sønderjylland bor man meget mere forskudt. Den måde, som man bor på i Sønderjylland, gør, at man kan have flere steder med fri adgang grundvand. De større byer, som København, bliver man nogle steder nødt til at hente vand fra søer, fordi der ikke er nok grundvand i jorden, ellers er det blevet forurenet. Her på billedet kan man se Danmark, og de forskellige firkanter, hvor der står procenter, er hvor meget grundvand man bruger i hvert område. Er for eksempel det, man har, når man har. Hvis man grundvandet, det er 100%, hvor meget man så bruger det. Her hvor det er hvidt, der betyder det, at man kun bruger 75% af alt den grundvand, der er i jorden. Men hvis den er blevet lyseblå, så bruger man 110 eller 125% af det. Og der bruger man så mere grundvand, end der egentlig bliver dannet. Ved den helt lille lag, der bruger man altså 250% mere grundvand, end der er i jorden. Det er grundet til, at der f.eks. kan være tæt befolkning, som f.eks. i København, der bruger man meget mere, end man har som bæredygtig ressource. Så man bruger 4 gange så meget grundvand, som der egentlig bliver omdannet hvert år. Den proces er også kaldt indvinding. Der bliver dannet mere vand i Vestjylland, en bæredygtig ressource, fordi vi pumper mindre, end hvad vi egentlig kan, eller hvad der bliver dannet. Det betyder, at vi faktisk kunne have fået mere vand ud af det vand, vi har, men vi vælger at holde os inden for det vand, som kan nå at blive indsivet, som kan nå at blive sivet ned i jorden, fordi så har vi hele tiden noget. Kvælstofs effekt på vandmiljøet, det er når for eksempel kvælstofs overskud på markerne, så det bliver transporteret med regnvand ned til et vandløb eller en sø eller en fjord. Og det høje kvælstofniveau i fjorde, det kan så føre til iltsvind om sommeren. Og det iltsvind, det opstår, fordi at der dannes mange alger i vandet. Men et for højt fosforniveau, som ofte stammer fra byer, det kan være for eksempel opvaskemiddel. Hvilke metoder kan landbruget anvende for at mindske grundvandsforurening? Jamen, man bruger generelt efterafgrøder, som bliver sået, så de kan bruge de sidste næringsstoffer, der er tilbage, hvor efterafgrøderne, det kan fx være græs, honningurter, chicorée og sennep. Det kan være gul sennep for eksempel. Og så formålet med det her målrettede kvælstofregulering, det er at sikre, at der via etablering af efterafgrøder sker en forbedring i miljøtilstanden i vores kystnære farvande. Der kan via ordning søges tilskud til etablering af afgrøderne. Det vil sige, alternativet for det her, det er, at kystvandoplanden, hvor der er behov for det, de bliver reduceret kvælstofudvaskning. Skov fungerer som naturlige vandfiltreringssystemer. Når regnvand falder på skovområder, bliver det renset, da jorden og planterne i skoven fungerer som et naturligt filter. Dette hjælper med at fjerne forurenende stoffer og partikler fra vandet, hvilket resulterer i en højere kvalitet af grundvandet og drikkevandet. Skove bidrager til at opretholde en sund grundvandsbalance. Træernes rødder hjælper med at opretholde jordens stabilitet og forhindre erosion. Dette reducerer risikoen for forurening af grundvandet og sikrer, at der fortsat er en pålidelig kilde til drikkevand. Skove har en betydelig indflydelse på lokalklimaet ved at reducere temperaturer gennem processen med fordampning af vand fra træerne, kendt som transpiration. Dette kan hjælpe med at opretholde temperaturer og forhindre overophedning i byområder, hvilket er vigtigt for beskyttelse af vandkilder, da højere temperaturer kan øge fordampningen og reducere vandtilgængeligheden. Skove hjælper med at minimere overfladeløb af regnvand, hvilket reducerer risikoen for oversvømmelser og forhindrer potentielle forurenende stoffer fra at nå vandløb og søer. Dette beskytter også drikkevandssystemer ved at opretholde den naturlige renhed af overfladevand. Ved at vente med at pløje markerne til efter november reduceres risikoen for jorderosion i efterårs- og vintermånederne, når regn og sne kan vaske jord og næringsstoffer væk fra markerne. Dette hjælper med at beskytte jordens frugtbarhed og vandkvalitet i nærliggende vandløb og søer. Ved at pløje markerne senere på året kan overskydende vand fra efterårsregn eller smeltevand optages og opbevares i jorden, i stedet for at løbe ud i vandløb eller sive ned i grundvandet. Dette kan hjælpe med at bevare vandressourcerne og opretholde en stabil vandforsyning.
At skabe gode vaner for at sikre rent drikkevand i Danmark er en vigtig indsats, som både enkeltpersoner og familier kan bidrage til. Det er vigtigt at forstå, at rent drikkevand er en skrøbelig ressource, der ikke bør tages for givet. Du kan opmuntre dine familiemedlemmer til at læse uddannelser som lokale og nationale vandkvalitetsproblemer, samt deltage i arrangementer eller workshops, der fokuserer på vandbevaring. Vandforbrug i hjemmet kan reduceres ved at installere vandbesparende apparater og tage enkle skridt som at opsamle regnvand til havevanding. Dette ikke kun sparer vand, men også energi, da mindre energi bruges til pumpe og rense vand. Du kan også vælge miljøvenlige rengøringsprodukter og pesticider. Lær at korrekt bortskaffe farlige kemikalier og undgå at hælde dem i afløbet eller ned i toilettet. Man skal gøre det til en vane at sortere sit affald korrekt og bortskaffe farlige materialer ved at følge lokale miljøbestemmelser. Deltag i aktiviteter som skovrejsning, strandrensning og vandovervågning i dit område. Dette hjælper med at beskytte økosystemer, der er tæt knyttet til vandkilder. Del information om vandbeskyttelse gennem sociale medier, lokale samfundsmøder eller skoleaktiviteter. Jo flere mennesker, der er informeret og engageret, jo større er chancen for at påvirke politik og adfærd i samfundet. Overvej at investere i vandbesparende teknologier som energieffektive vandvarmer, regnvandsopsamlingssystemer eller grønne tag, der hjælper med at reducere vandforbruget i dit hjem. Samlet set kræver beskyttelsen af rent drikkevand en kombination af personligt ansvar, uddannelse og politisk handling. Ved at tage små skridt i din egen husstand og deltage aktivt i bestræbelser på at beskytte vandressourcerne, kan du og din familie bidrage til at sikre rent drikkevand i Danmark i fremtiden. Vi kan ud på vores 6 arbejdsspørgsmål konkludere, at vi faktisk ikke har særlig svært ved at lave det her om, fordi vi skal bare ikke forurene særlig meget, da det faktisk er virkelig let at lave om. Ja. Er det nu, vi skal synge på det?